hvad for en... M-chip. Ja, så er det lige meget. Det er lige meget nu, den burde blive Ja. ud af alt. Hvad smed vi? En blå. Discarded, kan jeg se. Er den discarded? Det er fint nok. Det skal vi også Ja. vise jo. Fordi computeren fortæller måske, hvad vi gør. Det er jo for jeres skyld. Det er ikke, fordi jeg er i tvivl om, hvad der sker. Hvad skal stilles om? Røde. Vi skal bruge 2 røde for at få en case. Den næste røde, den kommer til at sidde mellem den grønne og den blå. Ja. Og så den næste røde igen, den bliver lagt oven på den lyse. Så har vi Det vil i hvert fald være mit bud, fordi jeg mener, at den tjekker den nederste række først. Og hvis den ikke finder noget i den, ja, så kommer der op der. Så en rød mere En rød mere. på den der. Så smider jeg den ovenpå. Går det oven på. Hvad skal vi finde? Hvad skal der opdateres på den så nu? Så er den der blevet opdateret. Hvis vi prøver sådan en rød lige nu. En rød mere? Ja. Ja. Så burde den røde få processen til at komme hen på den første plads. Ja, på den opdaterede. Ja. Ja. Så er det vel også det. Ja. Fucking clear. Boom. Boom. Prøv at tage en grøn. Ja, stop lige.